da da do da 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 do da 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 do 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 Du sidder selvfølgelig dernede og undrer mig over, hvorfor vi står her og nynner. Ja, men sagen er ganske enkelt den, at vi er nynner. Og nynner, og nynner, og nynner. Og så spørger de dem selv, jamen hvordan bliver man nynner? Det skal vi sige dem. Ja, det skal vi. Man henvender sig til Dansk Erhvervsvejledning og siger, hvad kan vi blive? Og vi springer dem altid over, hvor mandens øller er lavest, uden at vælte hunden ind i kejlerne. Man skal nemlig ikke gå over åen for at lære nøgen kvinder at spinde, og kommer ofte hankeløse. Dansk Erhvervsvejledning har givet også mange gode tip. For eksempel kan man blive... Man kan blive reklamekonsulent. Skal de have margarine, så husk at sige navnet. Goddag! Goddag. Jeg vil gerne have et halvt pund margarine. Ja. Jørgen Ryge. Man kan også blive styrmand. Hør styrmand, hvad ville de gøre, hvis deres skib pludselig synker? Jo, herr kaptajn, jeg ville gå ned på toilettet. Hvorfor det, styrmand? Og der kommer vandet ikke, før jeg trækker i snoren. Man kan også blive ernæringsekspert. De skal spise gulerødder. Det er så godt for øjnene. Hvorfor lige netop øjnene? Har de nogensinde set en kanin med briller? Man kan også blive læge. Doktor, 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 de bliver nødt til at hjælpe mig. I morgen er det min brudenat, og jeg ved godt hvordan. Men jeg ved ikke, hvordan jeg får begyndt. Nå, ja, nu skal de høre, det er ikke noget problem, Kås. De skal blot stikke deres hånd over under deres hustrus dyne, og så skal de sige, hello, darling. Tak for det, doktor. Brudenat. Hello, darling. Lidt lavere, skat. Hello, darling. Man kan også blive udråber. Man kan også blive livredder. Er det den, der har reddet min lille dreng fra at drukne? Ja! Hvor fanden har de gjort af hans hue? Man kan også blive præst. For eksempel i Tjæreborg. Det store himmelske rejsebyrå med de helvede små priser. Og husk, de bliver deroppe, hvis de falder ned. Nu tror de, at nummeret er slut. Og det er det.